Velkommen til Lolas Strik. Vi er nået til episode nummer 42, og vi har i dag den 16. oktober. Det er uge 42. Episode 42. Passer meget godt. Jeg har ferie den her uge, så jeg benytter mig lige af, at jeg er alene hjemme her i huset sammen med hunden, og har glædet mig til at optage en episode til jer. Jeg vil lige starte med at sige, at jeg ved ikke, om I kan høre det, men hvis I hører lyde, ud over mig og hunden, så er det fordi vi er ved at få lagt fjernvarmen ned ude i vejen. De er ved at grave de store rør ned, så der kører maskiner herude, der graver og larmer og buller. Det er udenfor, det kan jeg ikke styre, så det må vi prøve at leve med. Jeg har lukket alle døre og vinduer og gjort hvad jeg kunne for at holde larmen ude, så jeg håber, at det går alligevel. Nu havde jeg bare tid til at sætte mig ned og snakke med jer. Som sagt, velkommen til. Det er mig, der hedder Lola, og jeg bor i Slagelse, og jeg er 54 år. Jeg bor her sammen med min mand, og vi har et hjemmeboende barn, vores yngste søn, der hedder Kasper, på 16 år. Og så har vi desuden 2 ældre brødre til ham, som er flyttet hjemmefra. Så har vi vores nævnte hund, og ham har I også set lidt til, eller også kommer I til at se det. Han optræder også lidt her en gang imellem. Når jeg ikke strikker og sidder her og optager episoder til jer, så arbejder jeg i Nyborg på en tandklinik. Jeg er klinikassistent, og jeg har det fantastisk der, hvor jeg er. Så det kunne ikke blive bedre. Det kører bare. Og jeg må også sige, at den her uge, jeg har jo nogle dage nu ferie, det har virkelig gjort mig godt. Jeg har trængt til en pause. Jeg synes faktisk, at min sommer har været hård og anstrengende på rigtig mange måder på privatfronten. Der var rigtig mange af min aller tætteste familie, som har været syge på forskellige vis. Nogle af det stadigvæk. Det har slidt. Men jeg har forsøgt at udfylde den her uge med gode ting og Lola-tid, og det synes jeg faktisk er lykkes ret godt. Men det er ikke det skal handle om. Herinde der handler det jo om strik og om garn og strikkeglæde. Så hvis det er det, du er her for, så er du landet det rigtige sted. Og er det første gang, du kigger med, så en ekstra velkommen til dig. Jeg er glad for, at du har fundet herind. Og også til jer, rigtig mange mennesker, som ser med hver gang. Jeg er super lykkelig for, at I vender tilbage. Det er en kæmpe cadeau til mig, og jeg gør alt, hvad jeg kan for at gøre det interessant og spændende for jer. Jamen lad os da kaste os ud i det. Jeg har noget potterwear på. Jeg nævner det kun kort. I har set den flere gange. Det er en vest, der hedder Vest for Fanø. Den er designet for yndling. Jeg har strikket den i en tråd Titicaca fra Holstgarn og en tråd Møllers Uld 2. Jeg har holdt sammen, og det giver bare en mega lækker vest. Det er, hvad det er blevet til i dag af strik og have på. Og så har jeg 2 små færdige projekter, jeg kan vise frem. Det ene bliver kun med et foto, og den anden har jeg vist frem. Men til gengæld, så er der altså flere ting på pindene, og der er også noget på vej på pindene. Så lad os starte med det første færdige projekt, som jeg kan vise frem. Jeg fik for nogle tid siden et strikkekit af min skoleveninde. Jeg tror, hun havde det med, da de var på besøg hos os her sidste gang, og det har ligget og ventet lidt. Og da jeg sådan lige stod i et lille limbo her for nylig, hvor jeg var gået lidt i stå med en opskrift, I hører lidt om senere, så havde jeg sådan lige en aften, hvor jeg ikke lige kunne strikke på det, og så tænkte jeg, hvad skal jeg så stille op? Og så kom jeg i tanke om den her lille sag. Jeg fik nemlig et kit med denne her opskrift fra, jeg tror hun har købt det inde hos Nørkleriet, vil jeg gætte på. Med et opskrift på en strikket på med rudemønster, og så fulgte der et nøgle garn med af det her Onion nummer 6, som er uld og nællefibre, og det løber, hvor langt løber det? 80 meter på 50 gram. Og jeg har fået lavet sådan en lille fin punkt her. Nu er den lidt flad, fordi den har ligget til tørre, men der skal selvfølgelig noget i. Der er en rigtig fin bund. Man afslutter hernede. Man starter oppefra med at slå op, og så strikker man nedad, og så laver man en bund. Meget, meget fint og nemt mønster, man hurtigt lærer. Der fulgte jo som sagt garn med, der fulgte også den her lynlås med. Og
Jeg har også fået monteret det. Det er altså noget af mit hadejob. Det er at sætte sådan noget lynlås, når jeg skal sy ting. Det er ikke mig. Men jeg synes jo godt nok, at det færdige resultat, synes jeg er blevet rigtig fint. Det er en super fin lille punkt, man kan bruge. Man kunne jo også sætte for i, hvis man synes, men ja, mine syevner er ikke så store. Det tror jeg ikke, der kommer her. Men jeg har fået sat på, og så havde jeg fundet lidt snor på lige at sætte i til, der var lidt at tage fat i. Og den kan jo bruges både som toilet på, og den kan bruges som strikke på, altså til forskellige maskemarkører og saks og pindestopper og hvad man nu ellers har lyst til. Jeg har ikke helt besluttet endnu, hvad jeg skal bruge den her til, men og jeg tænker, det er jo sådan en, man kan jo, nu er den her strikket i det her garn, man kan jo bare holde 2 tråd fingering sammen, den kunne man jo også sagtens bruge som, så man kan bruge den her som grundopskrift til, man kan bare lade være at lave rudemønster, strikke glatstrikning, og så melere nogle rester eller et eller andet. Det ville være et fint resteprojekt også, og man kan jo også lynhurtigt finde på at lave et andet mønster her. Så det var faktisk et lille hurtigt projekt. Jeg tror, jamen det tog ikke ret lang tid. Jeg lavede det nærmest på samme aften. Altså det var virkelig et hurtigt projekt. Det var virkelig et hurtigt projekt, og jeg har lidt garn tilbage her. Så nu er det røget ud af mit stash herovre og blevet til et færdigt projekt. Det er jo en dansk opskrift. Det er Sissi Sytreus, der har lavet designet, og jeg tænker, man kan finde opskriften inde på Nørkleriets hjemmeside. Det gætter jeg på, og hun har sikkert også kit liggende derinde, men det er hende, der står for det, og den er dansk. Så har jeg en enkelt ting mere at fortælle om, og der kommer et foto ind her. Jeg har nemlig strikket en slowhjørning, og den er designet af Crea Junkie. Jeg har jo en masse dejlige kolleger, og en af dem har en lille pige, som er startet i 0. klasse her i august. Og hun kommer af og til op og besøger os på arbejdet en gang om ugen, så kommer hun op og henter sin mor, og så skal de følges ad hjem. Og så faldt jeg lidt i snak med hende i dag, og så spurgte jeg hende, om hun kunne tænke sig, hvis jeg strikkede en enhjørning til hende. Og det kunne hun godt, og jeg viste hende nogle billeder af nogle af de her forskellige projekter inde på Ravelry. Og hun var helt sikker, da jeg spurgte hende, hvordan skal farverne være, så sagde hun, der skal være mange farver. Så jeg gik hjem og kiggede i, hvad jeg havde af strømpegarnsrester, købte opskriften, og jeg besluttede mig ret hurtigt for, at en enhjørning, den er hvid. Især også, ja, det synes jeg bare, den skulle være. Så jeg fandt noget hvidt strømpegarn, som blev ligesom hovedfarven, og så fandt jeg en masse rester. Og det er alt muligt. Jeg har ikke skrevet ned, hvad det er. Det er Arvetta, det er Mayflower First Class og sådan nogle ting. Der var også noget, jeg har sådan nogle bitte små mikrofed fra A Lonely Sock Lady med nogle små stribeforløb i. Dem har jeg faktisk også puttet nogle i af. Så jeg prøvede på at finde en masse forskellige farver, så det kunne give et lille spil. Jeg gjorde så det, at man skal nemlig på blusedelen af den, der holder man sit garn dobbelt, altså 2 gange fingering, og i resten, der er det bare en tråd. Så jeg gjorde det på blusedelen, at der havde jeg en helt lys grå, som kørte med hele vejen, og så skiftede jeg så de forskellige farver efterhånden, som jeg synes det passede. Det er et virkelig sjovt projekt. Det er også en dansk opskrift, og en opskrift eller et design, som kan sluge en masse små rester. Jeg synes, det var rigtig sjovt at sidde og prøve at få brugt nogle af resterne op, og altså så meget tager den jo heller ikke, men altså ud af en masse små kedelige rester, så kan man virkelig få en fin en. Jeg gjorde så det på hornet og i halen, at der tilføjede jeg en guldglimmertråd, for jeg tænkte, hun er en pige, og sådan en enhjørning, der skal der være lidt guldglimmer. Så det puttede jeg med der, og hornet lavede jeg også sådan i en gylden farve, sådan lidt af den der, jeg lige viste frem med guldtråd i, fordi jeg tænkte, det skal være sådan et guldhorn, den har det oppe. Men man kan jo virkelig lege, og hvis man går ind på Ravelry og kigger på alle de projekter, folk har lavet, så er det vidt forskellige indjørninger, de har fået. I det hele taget har Crea Junkie rigtig mange af den type opskrifter, der hedder noget med slow.
Jeg har selv en, der hedder Mr. Slow. Det er sådan en mus. Den har jeg strikket tidligere til et andet barn. Og det kunne da godt være, at jeg skulle kigge lidt mere på nogle af de andre ting derinde. De er i hvert fald mega søde, og der går ikke ret meget garn til. Og man kan som sagt bruge nogle af sine rester. Og jeg har da tænkt lidt på, jeg ved, at den pige, jeg har strikket denne her til, hun har en lillebror. Så det kunne da godt være, at jeg kunne finde på at lave en lille slåhjørning til ham også. Der vil jeg måske nok vælge, at slåhjørningen skulle være, det kan godt være, at den bliver grå i bundfarven i stedet for hvid, også fordi nemt kan kende forskel, og så bliver det måske nogle andre farver, nogle blå og grønne farver eller et eller andet. Så det var en virkelig sjov opskrift at strikke, meget, meget nemt at forstå, og super fint beskrevet, så den kan jeg varmt anbefale, hvis man har lidt rester, og hvis man har nogle børn i sin omgangskreds, som man kunne begave med sådan nogle små søde bamser. Det var faktisk de 2 projekter, jeg har færdig. Mere er det ikke blevet til, der er blevet færdig, men til gengæld har jeg slået op til en hel masse ting, jeg vil vide. Ej, og nu er der altså lige noget, der klør. Noget af det her garn, jeg har siddet og fundet frem. Skal vi lige skåle på det? Jeg har taget en Max med herind i dag. I og med, at mine pinde jo næsten var blevet tomme, og jeg havde fået afsluttet en masse projekter og cardigans og sådan noget her sidste gang, så skulle jeg jo finde på noget nyt at slå op til. Og jeg havde jo noget garn liggende, som jeg har set flere gange, både da jeg købte det, og jeg har også nævnt det tidligere, jeg havde sådan noget BC-garn liggende til Mila Melange i den farve, der hedder 22, sådan en beige, meleret beige. Da jeg købte den, der troede jeg skulle bruge den til en trøje, men der valgte jeg så at bruge noget andet garn, og jeg har så været lidt på jagt efter, om jeg kunne finde en cardigan at strikke i den her. Og der blev jeg meget inspireret, da jeg så med her. Jeg kan ikke huske, det er nok forrige episode, måske Kirsten Brun, hun lavede, hvor hun talte om den her perfekt lille cardigan, som er designet af Pia Trans, også bedre kendt som Misnits. Og jeg var inde og kigge på den opskrift, og jeg kunne se, at det passede faktisk ret godt med det her garn. Og jeg har aldrig strikket noget af Pia Trans før, så jeg besluttede mig for, det kunne være en rigtig fin cardigan. Og jeg kender Mila Melange, og jeg ved, det er noget rigtig lækker garn. Og så tænkte jeg, det skal ikke bare ligge her. Jeg kunne godt bruge en cardigan mere. Jeg har lige lavet min Ankers cardigan færdig, og den er jeg mega glad for, så jeg kunne godt bruge en til. Så jeg købte opskriften, og fik rullet noget af det her garn op og skulle i gang. Og så må jeg sige, der stødte jeg simpelthen på et problem allerede på pind 1. Og det har ikke noget at gøre med Pias opskrift. Det var mig, der ikke læste ordentligt, hvad der stod. Så jeg var virkelig i krise allerede på første pind over, jeg kan jo ikke fortælle, hvad det var. Der var noget, som ikke, jeg havde 11 masker for meget. Så jeg var simpelthen krybe til korset og skrive til Pia, og hun var simpelthen så sød til at hjælpe mig, og jeg mente jo, at jeg gjorde, som der stod, og det viste sig så, at det gjorde jeg ikke. Altså, så man skal bare gøre det, der står på pokker der. Nå, og så, og det var så der, hvor jeg gik i gang med den her gule lille taske der. Så, da jeg så langt om længe fattede, hvad det drejede sig om, så kom jeg så i gang. Og så strikkede jeg rigtig meget på den lige de her første par dage, og så var der noget andet, der opfangede min interesse, så den har ligget lidt stille, men i dag skal den altså have noget mere kærlighed. Jeg har nået så langt som her. Man starter jo selvfølgelig oppefra med at slå op heroppe i halskanten, og deler sine masker op og til noget forstykker og ærmer og bagstykke, og så skal der jo tages ud, og så ligger der det her meget, meget fine lille snydesnodningsmønster, også med nogle drejede retmasker omkring her, som går hele vejen ned, og jeg ved, at de går videre ned på ærmet også. Og i øvrigt er den glatstrikket de andre steder. Og jeg synes simpelthen bare, det er så flot. Den er så fin. Og da først jeg lige havde fundet ud af, hvad det var, jeg havde fået galt i halsen, så kørte det altså bare derudad. Den er så fin, og
ja, jeg glæder mig faktisk rigtig meget til at få den færdig. Den bliver så fin, og jeg synes faktisk også, at garnet strikker rigtig flot op. Jeg kan virkelig godt lide den her farve. Den kan bruges til alt. Og ja, jeg har ikke stødt på noget, jeg ikke kan lide. Man strikker jo så sine kanter på her, og man skal ikke lave knaphuller. Det skal man først lave senere hen. Det har jeg ikke prøvet før at lave bagefter, så det er jeg meget spændt på, hvordan det vil gå. Men det tænker jeg nok skal gå. Og så laver man det her meget, meget fine med, at man løfter den første maske af, og det giver bare sådan en flot afslutning herude, synes jeg. Der er virkelig kælet for detaljerne og det her mønster. Man skal jo ikke være bange for at strikke drejet, ret og vrang, fordi så skal man ikke kaste ud det her. Jeg synes simpelthen, den er så fin. Det er så flot et mønster. Så den glæder jeg mig rigtig meget til, men den har ligget stille på grund af nogle andre projekter, som jeg skal vise frem, så den skal tages op. Så eftermiddagen her, den skal være dedikeret til min cardigan. Den strikker jeg på pinde 325 og på pinde 4, så der er også, man kommer nogle vejen, synes jeg. Det går egentlig rimelig hurtigt. Jeg mangler jo at lave de sidste raglandudtagninger, og så skal jeg skille fra til ærmer, og så derned af. Og man strikker jo frem og tilbage, det er ikke noget med at klippe op og sådan noget, så det var jeg også glad for, fordi det har jeg ikke prøvet endnu i hvert fald. Det var det første, jeg har på pindene. Så har jeg et andet projekt på pindene, som jeg virkelig har strikket på de sidste par dage. Jeg har slet ikke kunnet styre mig. Jeg har en rigtig fin kurv her, fyldt med lækker garn, Rauma Finuld. Og jeg fik jo afsluttet mit Northeasterly blanket her i sommer, og jeg har lige siden gået og overvejet lidt, om jeg skulle i gang med at strikke et nyt tæppe, men har ikke rigtig fundet ud af, hvad for et jeg skulle strikke. Men hele tiden har jeg haft den der plæt, som Rauma har udgivet selv i tankerne. Jeg synes simpelthen, den er så fin. Jeg sætter et billede ind her, så I kan se, hvad det er for en, jeg snakker om. Men jeg har valgt at lave mit eget take på det. Jeg har ikke købt opskriften. Og det er et eller andet med, jeg har slet ikke givet sætte mig ind i det, men det er noget med, at når man skal købe den, så skal man også købe noget garn samtidig. Og ja, så så jeg har simpelthen kigget på de her billeder, og så har jeg lyttet lidt til, hvad min gode podcasterkollega Kirsten har fortalt på sin strikkepodcast om, hvordan hun har grebet det an. Hun er nemlig i gang med et lignende tæppe. Og så har jeg rettet lidt til, som jeg synes. Men det første var, at jeg skulle finde noget garn. Og der gjorde jeg simpelthen det, at jeg gik ind hos Ladybug på deres side, og nu skal jeg lige grave mig ned til det, fordi der kan man nemlig købe Rauma Finuld i 100 grams fed. Og der købte jeg hos hende, der hedder den her farve 1. Altså, jeg ved ikke om, det er jo et rigtigt Rauma bånd, der er her på. Jeg gætter på, at det her måske er sådan noget, hun farver på i virkeligheden. Og jeg har også været inde og kigge, man kan faktisk ikke få det her mere ind hos hende, så hun af en eller anden grund, at hun holdt op med at sælge det. Men jeg var heldig at få fat i, jeg har købt 7 fede af de her. Det svarer jo til 14 af de andre her, og det kunne jeg se, når man går ind og kigger på, hvad garn man skal bruge til den her plæt, at der skal man bruge 14 nøgler bundfarve. Så jeg købte dem her for ikke særlig længe siden, og hun havde noget tilbud, og jeg tror, jeg har givet lige knap 50 kroner for sådan en her, og det er jo faktisk næsten halv pris af, hvad de andre koster. Så der skyndte jeg mig at købe 7 af dem, og så skulle jeg jo bare finde mine stribefarver. Og det har jeg altså forsøgt af flere omgange at være inde og kigge lidt, og så hvis jeg så fandt, jeg kiggede jo lidt efter, om der var nogle steder, det var på tilbud, og hvis der så var det, så var det bare én farve, de havde, eller nogle 5 farver. Jeg ville gerne have
et sted, hvor jeg kunne finde en bred vifte af Aromafinuld-garn, så jeg kunne boldre mig i de farver, jeg havde lyst til. Så jeg endte med at handle hos hos Yarnfreak. Og jeg kunne ret hurtigt godt fornemme, at jeg søgte meget efter de farver, som hedder melange, altså dem, som er lidt meleret, og jeg mener, at det er fordi, de er farvet på en grå base. Dem kan jeg virkelig godt lide i finuld-sortimentet. Jeg synes simpelthen, de er så flotte, og jeg har et eller andet med, jeg kan godt lide, når farverne har noget liv, altså når de melerer lidt, eller at det ikke bare sådan er en helt solid farve. Det går mere og mere op for mig, at jeg er rigtig glad for de der farver, der ligesom er noget dybde og noget liv i. Og nu viser jeg bare lige en enkelt en frem her. Man kan jo godt se det her, det er sådan en lyseblå en, men man kan jo godt se den grå base deri, ikke? Så jeg besluttede mig for, at alle de farver, jeg skulle vælge, skulle være melangefarver. Så havde jeg allerede indsnævret feltet. Og så gik jeg ellers i gang med at tage, jeg tror den første jeg valgte, det tror jeg var denne her, som hedder 4128. En smuk lilla farve. Og så gik det ellers derud af, at nu kommer de bare lige hurtigt. Så er der den blå, jeg viste frem, den hedder 4139. Så har jeg valgt sådan en lys brun. Den hedder 4138. Så er der en mørk brun, der hedder 411. Og der er en grøn, der hedder 4130. Så er der en lysere lilla her, der hedder 4126. Jeg har en lys grøn, der hedder 4137. Så er der en mørk blå, 4124. Og så er der sådan en mosgrøn, eller sådan noget lignende, 4129. Og så mangler jeg to. Den ene, jeg mangler her, den hedder 4136. Det er sådan meget lys grøn. Og så er den sidste, det er også en, jeg har, det er en rest fra da jeg strikkede den her striktrøje, der hedder Fall Frolic. Der var det her min bundfarve, og det var også sådan et 100 grams fed, jeg havde købt hos Ladybug. Og det her, det er sådan en lidt mørkegrå en, og der står farve 9 på den. Men jeg tror heller ikke, man kan få det mere hos hende, og det er sådan en rigtig fin mørkegrå. Den valgte jeg også at tage med. Og så sad jeg og legede lidt med dem, hvad rækkefølge jeg synes, de skulle strikkes i, og fik blandet dem lidt med mørke og lyse ind imellem hinanden. Og så gik jeg ellers i gang, og jeg slog op i mandags, sådan den første rigtige feriedag, og jeg er snart igennem det første farveforløb. Hold op, hvor har det altså bare været hyggeligt. Nu gør jeg lige det, jeg lige folder det sammen her, så det er lidt mere til at have med at gøre. Så, nu kommer det. Måske skal jeg ikke lige tabe nogle masker. Her er det. Startede med den lilla, og så den grå, og den rosa, mosgrøn, blå, skovgrøn, og en anden lilla, og så den lysegrønne. Jeg tror, jeg mangler den blå, og så den her sarte. Jeg tror, det er de her to, jeg mangler, for at have været igennem det. Og jeg har faktisk siddet og tænkt på, mens jeg lavede det her, at jeg kunne måske godt finde på at fortsætte i en anden rækkefølge. Det overvejer jeg lige. Men når engang jeg så er færdig, så er meningen jo så, at jeg, når jeg har fået lukket af, at så skal jeg jo så sy nogle tråde op, så der kommer til at ligge 3 ved siden af hinanden, og så et mellemrum 3 igen, sådan så man får de her lidt ternede look. Jeg synes, det er rigtig fint, og jeg er faktisk rigtig tilfreds med mine farver. Jeg har også forsøgt at lede efter nogen, som har noget kontrast til den hvide. Den eneste, jeg er sådan lidt loren ved, det er den der lysgrønne. Men altså, jeg tror det går. Så
Det har jeg virkelig strikket meget på her de sidste dage. Og det er jo bare ret riller, så det, jeg ved ikke hvorfor det er så flatterende at sidde og kaste over, men det har virkelig været hyggeligt, og jeg har kunnet se fjernsyn og serier og alt muligt imens. Jeg har så valgt, jeg kan jo godt sige, hvad jeg har gjort, fordi jeg ved ikke, hvad der står i opskriften, for jeg har den ikke. Jeg kender heller ikke nogen, der har den, så jeg har slået 299 masker op på pind 3,5. 3,5. Jeg har slået 299 masker op, og det er fordi, at jeg vil gerne have en midtermaske, fordi jeg er jo allerede begyndt at spekulere på, når jeg skal til at sy de her, hvordan jeg får det til at mingelere. Så det ligger jo rumster, så jeg havde besluttet mig for, at jeg skulle have et ulige antal, fordi jeg vil vide præcis, hvor midten er, så jeg i hvert fald kan få en stribe, der starter der. Og så ser jeg på det. Så 299 masker på pind 3,5. Jeg har slået op med strikkeopslag, og det har jeg gjort af den simple grund, at jeg gider ikke sidde og prøve at regne ud, hvor langt et stykke garn jeg skal bruge for at lave krydsopslag. Og så har jeg strikket, så strikker jeg 12 pinde af den bundfarven, og så strikker jeg striber, og så 12 pinde igen, og sådan kører det deroppe af. Så har jeg valgt ud i siden, der ved jeg, at der er nogen, der laver i-kort. Det har jeg ikke valgt. Jeg har faktisk valgt det her med, at på hver pind tager jeg den sidste maske løs af med garnet foran, og det gør, at jeg får, hvad jeg selv synes er en rigtig, rigtig pæn kant her. Så ingen i-kort her, den har jeg fravalgt. Og ja, så skal det bare have noget kærlighed hen ad vejen. Og så tænker jeg var så en lille smule bekymret efterhånden. Nu skal lige prøve at se, hvor det var, jeg satte ind. Jeg har nemlig markeret hernede, der har jeg markeret min midtermaske. Og jeg synes godt nok, det første 100 grams fed, det forsvandt hurtigt. Og jeg valgte simpelthen at gøre det, for jeg tænkte, har jeg nu nok? Så jeg valgte faktisk, da jeg skiftede nøgle, det gjorde jeg her. Og lige sætte sådan en i, og så målte jeg, og der var 21 cm her. Så på 21 cm, der havde jeg brugt 100 gram af den hvide, og så har jeg selvfølgelig også brugt nogle striber. Men det var den hvide, jeg var lidt bekymret for. Og så kan jeg jo regne ud, hvor langt det kan blive, når jeg ved det. Og det bliver langt nok. Og det var så i den forbindelse, jeg fandt ud af, at Ladybug faktisk ikke sælger det mere. Jeg var inde og kigge, om hun havde mere, for jeg var sådan helt, jeg bliver nok nødt til at købe noget mere. Men jeg kan se, at jeg har nok. Så det bliver min udgave af en finuldsplæt i de farver, jeg har valgt. Og jeg synes, det var svært at vælge farver. Men de der melange, dem er jeg helt tosset med, kan jeg godt mærke. De krøb ind på mig. Så et rigtig hyggeligt projekt. Og så kan man sige, jamen det haster jo ikke med at blive færdig med det. Det er jo snit, man kan strikke på i ny og næ, når man lige har lyst og tid. Og nogle gange har man mest lyst til lidt ret rigeligt strik, og andre gange så er man frisk på cardiganstrik. Det næste, jeg vil vise frem, det er i hvert fald også noget, hvor man skal holde snuden i sporet. Og jeg skal sige spoiler, fordi det næste, jeg kommer til at vise frem, ikke endnu, jeg skal nok sige til, når det sker, det er, at jeg i år er hoppet med på Steven Wests Mystery Knit-along, som han kalder Mystery Musical. Det var i 11. time, jeg besluttede mig, og det kom så egentlig nok af, at jeg var jo i Viborg på det her strikkeretreat, og vi var nede og besøge Ladybug, og der havde hun jo lavet en masse forslag til nogle farver, ud fra det, som Steven West har meldt ud. Han havde meldt ud, at det skulle være sådan nogle solide farver, og havde jo selv vist nogle billeder frem af nogle forslag. Og jeg var sådan lidt, jeg var sådan meget tæt på faktisk at købe noget op, men valgte så ikke at gøre det alligevel. Og så jeg købte så nogle andre af hendes ting. Og så jeg med hos, jeg tror det var hos Charlotte Werenberg. Jeg så med hos, hun havde så valgt også at strikke i,
Jeg mener meget bestemt, det var hende, der havde valgt at strikke i et fedt håndfarvet garn fra Ladybug, og så nogle af de her Cascade Heritage. Og så tænkte jeg købte jo noget op hos Ladybug, og så gik jeg op og kiggede, hvad det var, og jeg havde blandt andet købt det her lækre nøgle, der hedder Magic Clay. Og så besluttede jeg mig for, det kunne være flot, hvis jeg kunne bruge det her i, selvom det jo ikke er en solid farve, sådan solid. Og så viste det sig jo så, at hun faktisk havde lavet nogle forslag, hvor den indgår, Dorit. Og nu viser jeg farverne frem, så ikke noget spoiler endnu. Den ene farve, det er altså den her Magic Clay. Den anden farve, det er denne her. Og de næste tre, det er det her Cascade Heritage. Denne her, det er en mørkegrå, og den hedder, nu skal jeg lige finde, hvor jeg skrev det henne. Den hedder 5631. Så har jeg en grøn her, og den hedder 5635. Så har jeg en blå her, og den hedder 5762. Og det er det her. Jeg strikker på pind 3,5, som han fortæller, og opskriften er på engelsk. Og hvis du tænker, hvad snakker hun om, så er det en samstrik, han har hver eneste år her i oktober, hvor han udgiver en hemmelig opskrift. Man ved ikke, hvad det er. Man ved, det bliver til et sjal, men hvordan det er designet, hvordan det ender med at se ud, det ved man ikke. Man ved heller ikke, hvad teknikker man skal bruge. Hver torsdag i oktober får man så et clue, som man så kan strikke. Og det er jo selvfølgelig, hvis ikke jeg har fået sagt det, en engelsk opskrift. I dag er clue 3 kommet. Jeg har ikke printet ud endnu, så jeg har ikke set det, men jeg har fået de første 2 clues, og jeg har også strikket de første 2 clues. Og nu viser jeg, hvad jeg har strikket, og taler om det, så hvis du ikke vil se med, så skal du springe videre frem. Nu folder jeg det lige og viser clue 1. Clue 1 ser sådan her ud. Det består simpelthen af 6 muslingeskaller, scallops, som han kalder dem. Man er selvfølgelig startet, eller ikke selvfølgelig, det er ikke nogen selve. Man er startet hernede, og så arbejdes op til siden og hen til den anden side. Og altså endt med de her. De består af 3 sektioner. Den nederste sektion her, det består af sådan en lille fin rund ting, hvor man tager en masse masker ud. Så kommer der de her, som han kalder welt, altså en bise. Næste sektion, der kan man vælge mellem, som jeg har gjort her, at strikke 2-farvet patent. Man kunne også vælge at lave retriller med de 2 farver. Så kommer der en ny welt, og så kommer der et hulmønster heroppe, og en sidste welt. Og de skulle sådan set bare strikkes ens. Jeg ved så, der er nogen, der har gjort det, at de har sat lidt mohair med nogle steder, sådan noget, for at få det. Jeg ser med hos en fra Australien, og hvad hedder hun lige? Et eller andet med maker. Melbourne Maker hedder hun. Hun har faktisk en vlog for øjeblikket, hvor hun viser det. Hun har faktisk lavet dem lidt forskellige, for ikke det skulle blive for kedeligt. Men det her, det var første clue. Og så kom clue 2, og så udviklede det sig jo i en lidt anden retning, fordi så blev det jo sådan lidt skråt strikket, fordi som du kan se herude, så er der ikke strikket ret meget herude, og der er strikket noget mere herude. Det er jo selvfølgelig strikket med vendepinde, de her sektioner, og som jo gør, at man får et bredere stykke herover end i den anden side. Så er de afbrudt af et lille hulmønster, og samtidig så tager man lidt ind og ud for at lave det her bølge-look. Og hvor vi så skal hen herfra, det har jeg ikke den fjerneste idé om. Altså, nu har jeg alle maskerne her, og jeg har det rigtige maskeantal. Og hvad der så skal ske, I don't know. Jeg har ingen anelse. Når jeg er færdig med at optage her, så skal jeg ind og have printet clue 3 og kigge på det.
hvad det er for noget. Jeg kan jo godt se, altså det er jo det der er. Nu er det jo første gang, jeg strikker med på det her Mystery Knit Along med sjaler. Og det der nok gjorde, at jeg hoppede med på den, det var, at jeg kunne bruge det her Heritage, som jo koster noget andet end et håndfarvet garn. Fordi man ved jo ikke, hvad det er, man får ud af det. Og altså, jeg er meget, meget tilfreds med det her, men jeg kan jo også godt se, at det bliver sådan et ret mørkt sjal. Det er ikke fordi, det gør mig noget. Men det er jo det der med sådan, ja, jeg kan virkelig godt, jeg synes, I skulle prøve at gå ind og kigge på hende der Melbourne Maker. Hun har virkelig nogle flotte farver. Og hun har faktisk gjort det, fordi jeg havde jo ikke sat mig ordentligt ind i det her. Jeg ved jo ikke, hvorfor den hedder musical. Jeg kan godt regne ud, jeg ved godt, hvad musical betyder. Men hun havde faktisk været inde og finde en musical, hun godt kunne lide. Hun havde valgt den, der hedder Wicked, mener jeg det er. Og så hun viser os et rigtig fint billede med nogle forskellige farver, og ud fra det så har hun så købt nogle farver hos en australsk håndfarver, som har farvet de her farver, og som hun så bruger. Og hun er så sød, og det er så flot, og jeg blev det sådan helt, ej hvor er det flot, ej hvor er det flot. Men jeg er nu også ganske tilfreds med det her. Og man kan jo altid strikke et til i nogle andre farver. Men man kan sige, det er jo også tit om vinteren, man har brug for et sjal, så det gør jo ikke noget, det er lidt mørkt. Ja. Så det er hr. Steven Wests Mystery Knit Along, som jeg er med på i år. Og så må vi se, hvor det kommer, hvor vi ender henne, og hvor stort det bliver og sådan noget. Det er meget, jeg er meget spændt på, hvad facon det får. Jeg er måske sådan lidt inde på, om det bliver sådan en form for noget halvmåne-agtigt. Det har jeg måske lidt en fornemmelse af, men jeg ved det ikke. Især fordi vi sådan ligesom arbejder os lidt over til den ene side nu, så kunne det jo godt være, at det blev sådan en form for et halvmånesjal. Tiden vil vise det. Tiden vil vise det. Så det er simpelthen de ting, jeg har arbejdet på her i de sidste par uger. Målrettet på mit Steven West sjal. Og jeg vil sige, og det gælder alle, jeg har strikket Steven West før, og jeg vil bare sige, at man skal ikke være bange for at kaste sig ud i det. Man skal selvfølgelig kunne forstå en engelsk opskrift. Det er en stor hjælp. Men når man køber hans opskrifter, så i hvert fald til denne her, og jeg tror, at du kan finde rigtig meget hjælp også til de andre. Han har jo en YouTube-kanal, hvor han lægger hjælpevideoer op. Og os, der har købt det her opskrift her, vi får en mail med et link til en hjælpevideo, hvor han simpelthen sidder og strikker. Han strikker clue for efter clue. Man kan tydeligt se, hvad han laver. Det, der man skal gøre, står på skærmen, og han viser det meget tydeligt, og han gør det mange gange. Og han viser det både, hvis man strikker sådan, som vi gør her i Danmark, og også hvis man strikker på den der engelske måde, hvor man kaster med garnet og sådan noget. Så jeg vil sige, hvis man skal våge sig ud i en engelsk opskrift for første gang, man skal måske ikke lige starte med en Mystery Knit Along, men man bliver virkelig holdt i hånden hele vejen igennem. Både i den skrevne opskrift, men i særdeleshed også i de der hjælpevideoer, hvor han filmer sine hænder, og man kan se, hvad han gør. Så hvis der er et eller andet, man ikke forstår, så kan man gå ind og kigge på den der video, og så kan man få det ind gennem øjnene i stedet for. Eller se det i hvert fald. Så en varm anbefaling af hans opskrifter. De er super gode, og man får rigtig god hjælp. Det var, hvad der var på pindene. Nu snupper jeg lige denne her ned, og så skåler vi lige. Men jeg har jo også nogle ting, jeg godt kunne tænke mig at få på pindene. Og det vil jeg så lige vise frem nu. For det første, så er det jo sådan, at min nieces lille dreng Bjørn, som jeg jo har meget fornøjelse af, og som I også har hørt om herinde flere gange, han skal være storebror. Og det skal han til februar, og vi ved, at det bliver en lillebror, han får. Og jeg strikkede jo selvfølgelig en del ting, som min niece hun fik i barselsgave, da hun havde fået Bjørn, og det kan hun jo selvfølgelig bruge til den lille nye også, men han skal også have lidt, der er strikket til ham. Så jeg har haft
kigget mine forskellige strikkebøger igennem. Jeg har faktisk gjort det, at jeg har prøvet at sige til mig selv, at du skal prøve at vælge noget af nogle af de opskrifter, du har allerede tilgængelige, i stedet for bare at gå ud og købe nye hele tiden. Fordi jeg har jo opskrifter liggende, og jeg har jo bøger liggende, og jeg har jo ikke strikket alt. Så jeg vil også gerne strikke noget andet, end det jeg har strikket til Bjørn. Selvfølgelig. Det skal jo ikke være det samme, og det skal heller ikke være de samme farver og sådan noget. Jeg endte faktisk med at vælge noget fra den her bog. Bita Mikkelborgs, en af hendes fantastiske bøger. Bita er nordmand, og bøgerne er norske, men er meget let forståelige. Altså, jeg har ingen problemer med at forstå, hvad der bliver skrevet. I denne her, som hedder Gavestrik, der er der opskrifter på alt muligt. Ikke kun til børn, der er opskrifter på karklude, der er opskrifter på strømper og på vanter og på strikkede poser og alt muligt. Men der stødte jeg på det her sæt, som hedder Lille Ven, hvor det både er en cardigan og en buks og eller små futter og vanter. Og så er der faktisk også en hue med. Men det her var lige det bedste billede. Det synes jeg simpelthen var sådan et sødt sæt, eller er sådan et sødt sæt. Og det har jeg besluttet mig for, at det vil jeg strikke. Hun anbefaler Hot Socks Pearl, eller noget af hendes eget håndfarvet garn. Eller også kan man bruge Sunday fra Sandnes Garn. Og det er sådan, at jeg kan ikke her i mit nærområde hverken få fat i Hot Socks Pearl eller i Sandnes Garn. Så. Og jeg kunne sagtens købe det på nettet, og det gør jeg jo også rigtig tit, men jeg synes også bare, jeg havde brug for at se farverne i virkeligheden. Og så var det så sådan, at jeg i går var en tur i København, og det vil jeg lige kort runde senere, hvorfor jeg var det. Men der var jeg inde i den butik, der hedder Brun Strik, inde på Frederiksberg, for der havde jeg undersøgt, at de havde Sunday, og der var jeg inde og vælge en farve til det her lille sæt, og jeg har valgt en farve, der hedder 6042, den hedder Mørk Himmelblå, og den er bare så fin, synes jeg. Ja, så det bliver farven på den lille nye drengs sæt. Jeg vil strikke cardiganen og bukserne og futterne og vanterne. Jeg er lidt i tvivl om jeg vil strikke en hue. Om jeg vil strikke huen. Så det ser vi lige på. Men i hvert fald skal han have det lille sæt, og det skal jeg er ikke travlt. Han kommer først til februar, men jeg vil egentlig gerne lidt i gang med det. Og nogle gange så synes jeg også, eller det kan være rigtig hyggeligt også at have et lille projekt på pindene, og det er faktisk længe siden, at jeg har strikket babystrik. Så det skal jeg have på pindene. Og ja, opskriften på det her er jo selvfølgelig på norsk, men det skal man ikke lade sig skræmme af overhovedet. Men det er også ved at være noget tid siden, jeg har strikket til Bjørn. Og han er jo ved at blive en stor dreng. Han bliver 3 år til februar. Så han skal også have noget nyt strik. Og der gjorde jeg simpelthen det samme. Da jeg sad og kiggede i mine børneopskrifter, der kiggede jeg både efter noget til lillebror, men også noget til Bjørn. Og i denne her bog, Klompe-Lompe bog, Strik til hele familien, der fandt jeg en rigtig lækker trøje, som jeg vil strikke til Bjørn. Og den hedder Raymond Bluse. Og den ser sådan her ud. Jeg synes, den er rigtig, rigtig frisk. Den er smart med mønster på ærmerne. Og så synes jeg egentlig også godt lide det der med, at der lige er en knapstolpe ned, hvor man kan åbne der til hovedet. Det er ikke en cardigan, men det er heller ikke en pullover. Jeg synes, den er super fin. Og den har jeg besluttet mig for, at den vil jeg strikke til Bjørn. Og den her bog, den anbefaler jo drops Merino Extra Fine. Og der har jeg i dag været op i min lokale garnbutik, for der kan jeg få dropsgarn oppe. Og så vil jeg gerne støtte det lokalt, når jeg kan.
Og der har jeg fundet, jeg ville faktisk gerne, jeg havde fundet en rigtig flot grøn farve, men hun havde ikke nok i det. Så det må blive en anden gang, så jeg har i stedet for fundet en super flot blå farve, og den hedder farve 13. Den er lidt anderledes end lillebrors. De er ikke ens. Så han får sådan en meget klar blå her. Og så skal jeg have lavet sådan en Raymond bluse. Og den er strikket oppefra og ned, kan jeg se. Og den er strikket på rundpind 3,5 og 4. Ja. Så det tænker jeg jo egentlig også bliver. Der er kun mønster jo på ærmerne. Jeg synes, den er rigtig frisk. Og jeg er egentlig også rigtig glad for at have fundet nogle opskrifter, som jeg har i forvejen. Altså fordi jeg synes godt, og nu siger jeg vi, fordi jeg tror også, at det gælder for nogle af jer, der kigger med, men i hvert fald gælder det for mig. Man har lidt en tendens til, at man køber de her bøger og sådan noget, men så bliver man optaget af noget, man ser på de sociale medier, og så køber man nogle opskrifter der. Det er i hvert fald noget, jeg er blevet lidt opmærksom på, at jeg lige starter med at kigge, hvad har jeg egentlig? Dermed ikke sagt, at der ikke skal købes nye opskrifter. Selvfølgelig skal der det, og jeg vil også rigtig gerne støtte designerne, og det synes jeg også, jeg gør. Men det er jo også at støtte designerne og strikke fra en bog, man har købt. Så den glæder jeg mig også til at få på pindene. Og så stødte jeg på en sidste lille ting, som jeg også vil prøve at på et tidspunkt, nu skal jeg lige have gang i de andre ting, prøve at eksperimentere lidt med. Og det er også i forbindelse med, at jeg ligesom prøver også, jeg har jo ikke et stort garnlager, det har jeg snakket om mange gange, og det har jeg ikke. Men jeg har dog noget, altså det der med, at så køber man noget, og så har man lige et nøgle til overs af det ene eller det andet, og hvis man har købt det på nettet, så sender man det jo ikke retur. Så jeg har i hvert fald ofte endt op med at have et nøgle til overs af et eller andet. En af de bøger, jeg også kiggede på, da jeg kiggede på baby- og børnestrik, det var den her, som jeg var så heldig at få gratis, da jeg var på strikkeweekend. Den sad jeg og kiggede i, og der er bare rigtig mange søde opskrifter herinde også. Men jeg stødte på en rigtig fin undertrøje. Den hedder klassisk undertrøje. Og jeg tænker lidt, at både Bjørn, men i særdeleshed også lillebror, kunne bruge nogle gode undertrøjer. Og der skal jo ikke bruges ret meget garn til sådan en. Undertrøjen her, den er strikket, garnet den foreslår, det er Anina fra Filcolana. Og det har jeg ikke lige noget af, men jeg har fundet noget, som jeg tænker, jeg godt kunne bruge i stedet for. Jeg har nemlig, og det her, det rester faktisk fra babystrik til Bjørn. Denne her tynde merinould fra Sandnes garn. Løbelængden er ikke helt den samme, så jeg skal lige ind og regne lidt. Jeg skal have lavet en strikkeprøve og lige regne lidt på, hvad størrelse jeg så skal strikke for at få det rigtige størrelse på det. Men den her har jeg, det er en rest fra en lille sparkedragt, den der med bjørneansigt, og hvad er det så den hedder? Den strikkede til Bjørn i hvert fald. Og det her, det er en rest fra en lille ankerssweater, jeg strikkede også til Bjørn. Og det er lige præcis det, jeg siger, at der har jeg det her tilbage, og sådan lidt fra den der sparkedragt, og det samme gælder her. Og det kunne jeg godt tænke mig at få brugt, og så tænker jeg lidt, at jeg tror, jeg kan sagtens regne det om. Så jeg vil nok lige prøve at lave en strikkeprøve, og se, hvad min strikkefasthed rammer, og så ud fra det kan jeg prøve at se, hvad størrelse jeg skal strikke her, for at få en. Jeg kan jo kun strikke små bitte undertrøjer ud af den her mængde. Men så kan lillebror få det, og så kan jeg komme af med det her garn. Så det vil jeg også prøve at arbejde lidt på, om det kunne lykkes. Det håber jeg. Så det er lidt af de tanker, jeg gør mig om, hvad der skal ske i den næste tid i mit strikkeliv, men der kan jo komme noget ind fra højre, som man ikke lige er forberedt på. Det ved man jo aldrig. Det kender vi jo alle sammen. Og det kan jo også godt være, at det sker her, men nu synes jeg lige, at jeg skal i gang. Der kommer jo også en jul og sådan noget, så jeg vil gerne lidt i gang med at strikke nogle af de her ting, og jeg tænker måske lidt, at Bjørn skal have sin sweater her til jul, forestiller jeg mig lidt, og så det er nok den, jeg starter med, forestiller jeg mig, så jeg kan komme lidt i gang med det. Ja, det var
det var lidt om mit strikkeliv, hvad jeg har strikket, og hvad jeg strikker på, og hvad jeg vil strikke på. Så vi kan lige skåle først, så kommer der noget andet. Jeg nævnte jo, at jeg havde været i København i går. Det var jeg, fordi at jeg har en god skoleveninde, hende der har givet mig det her fine sæt til den lille strikket på. Det var lidt tid siden vi har set hinanden, og alt det her sygdom i den nærmeste familie, det har jeg gået lidt stille med dørene med i virkeligheden, men hun kunne jo godt fornemme, at der var noget, så vi skrev lidt sammen, og så blev vi enige om, at vi snart skulle ses. Og så foreslog jeg, om hun måske havde ferie den her uge, så kunne vi ses en dag her. Det havde hun ikke, men hun ville gerne tage en feriedag. Og det synes jeg jo bare var helt vildt. Tænk, at hun har taget en feriedag for at mødes med mig. Det var jeg virkelig glad for. Hun tog en feriedag, og så havde jeg bestilt en togbillet, og hun havde så foreslået mig, om vi skulle tage på Arken. Jeg har aldrig været på Arken, så det ville jeg da gerne. Og jeg havde også godt hørt, at der skulle være en udstilling med noget strik for øjeblikket, og det var selvfølgelig nok også derfor, hun havde foreslået det. Så jeg tog toget derindad, og så kom hun og hentede mig på stationen, og så kørte vi ud til Ishøj, og kom ind på Arken, og det var altså noget af en oplevelse, altså på mange planer, synes jeg. Der var jo ligesom to strikkeudstillinger. Den ene, det var, nu har jeg en hund, der står og hyler. Gordon, kan du lige lade være med at hyle? Hvad er der med dig? Ja, læg dig ned til, ikke også? Der er jo den her Lærke pop-up udstilling, som er lige inde i foyeren. Når man kommer ind, der hænger alle de her fine Lærke-bakker. Ja, jeg er ikke Lærke Bakker-fan, så jeg har ikke sat mig rigtig ind i det, men det er noget med, at hun har udgivet en eller anden opskrift på en sweater, og så kunne man få den her opskrift gratis, hvis man så strikkede en sweater, som kunne udstilles derinde. Og der hang de simpelthen op under loftet på lange træ, de var jo sådan trukket på nogle lange træskafter, eller hvad vi skal kalde det for, og hang ned fra loftet, og det var jo bare et farveorgie af den anden verden. Og dem gik vi og kiggede på et godt stykke tid, og det er sjovt, fordi at jeg er jo nok lidt mere til klassisk strik, end jeg er til det der, men jeg fandt faktisk rigtig mange, jeg synes var pæne. Ja, det var virkelig sjovt at gå. Nogen havde strikket kjoler, der var flere, der havde strikket dem op til kjoler, og nogen havde lavet sådan noget intarsia-strik, hvor de ligesom havde, det var ikke bare striber, men det var sådan intarsia. Nogen havde havde skrevet udtalelser i deres strik. En havde lavet en kjole, hvor hun havde broderet noget på, der var sådan figurer på og sådan noget. Det var virkelig utroligt, altså hvilken kreativitet der var. Det var helt vildt, det var så spændende at gå og kigge på. Alle de mennesker, der har sendt de her sådan, trøjer og kjoler ind, og der var sådan, jeg så i hvert fald en enkelt vest også, der kan godt have været mere end en, men det var virkelig spændende. Rigtig spændende. Der var mulighed for, at man kunne købe sådan nogle strikkekits derinde, som man kunne bruge til at strikke sådan en trøje af. Det var virkelig skægt. Og så inde på selve udstillingen, der var der et helt rum, som var dedikeret en mandlig kunstner, der hedder Kenneth Rasmussen. Jeg kendte ham ikke. Jeg skal simpelthen ind og have kigget, for jeg ved, at vi mødte nogen derinde, vi gik og snakkede lidt med, og der kunne manden fortælle, eller ægteparret fortælle, at han er med i en DR-udsendelse, der hedder Originalerne. Kenneth betegner sig selv som udviklingshæmmet. Det skal jeg ikke kunne gøre mig klog på, for jeg har ikke sat mig ind i det endnu. Nu vil jeg prøve at undersøge det lidt og se de der udsendelser, se hvorfor det er, han kalder sig udviklingshæmmet. Men det gør han. Og han har lavet, dels har han strikket noget, som var udstillet derinde, og dels har han lavet nogle linoleumstryk. Og det han havde strikket, det var lange baner, altså meter efter meter. Noget af det var strikket i turevne plastikposer, som han havde strikket i, og andet var form for linned. Der var altså måske gammelt sengetøj eller sådan noget, forestiller jeg mig, som han havde strikket med, og det hang i girlander ned fra loftet simpelthen. Det var helt vildt altså.
Jeg kan ikke huske det. Der stod, hvor mange år han havde brugt på det. Jeg kan ikke huske det. Det var helt vildt. Der han siddet og strikket til den her udstilling, og så var der bare alle væggene, de var dekoreret med de mega store linoleumstryk. Altså, jeg kan slet ikke forstå, hvordan de kan lave det, men det tror jeg lidt, at man kan se i den der udsendelse. Det var helt vildt, altså. Og han har et meget specielt univers for de her linoleumstryk. Der var ting, der gik meget igen. Der var, nu ved jeg ikke, der er noget med, at man kan blive bandet for at sige forskellige ting, men det mandlige kønsdele var der, og så var der fredstegn, der gik igen. Og der var meget med personer, der ligesom fødte noget. Og så var der en masse statements, sådan noget med, både sådan noget med, at han skiller lidt ud på det offentlige, eller jeg vil ikke risikere, at jeg bliver smidt i band her på YouTube for at sige de der ting. Der var rigtig mange spøjse statements derimellem. Det var virkelig spændende at gå og kigge på, og man kan jo sige, jamen, hvad er kunst? Altså, jeg ved sgu ikke rigtigt, om jeg egentlig synes, at strikkede plastikposer er kunst, men det er jo som man ser på det. Men jeg synes i hvert fald, at de der linoleumstryk, det var kunst. Om man så kan lide det eller ej, det er noget andet, men hold op et kæmpe arbejde, han har haft af det der. Det var helt vildt, så store de var. Og der var mange. Altså, og der var dyr, og det var helt vildt. Så har han også lavet nogle keramikfigurer. De stod på sådan nogle trappetrin. Det var meget med dyr. Noget af det var sådan, hvor man ikke rigtig vidste, er det et dyr eller er det et menneske. Nogen havde 3 ben, nogen havde 6 ben, og det var sådan, men alle sammen havde navne, og der stødte vi så på en, som åbenbart havde fundet en planche over på en væg, som vi ikke lige havde set, hvor man kunne læse om hver enkelt og sådan noget. Han havde blandt andet lavet en figur, hvor han har lavet en kloning af den amerikanske præsident og den russiske præsident. Det havde han også en mening om. Det synes jeg var flot. Der var blandt andet en ged, den kunne jeg have taget under armen og taget med hjem. Den var så flot. Det var så geden fra Klods Hans, og det var lige præcis det, jeg tænkte på, da jeg så den. Men jeg vidste ikke, at det var derfra. Det kunne jeg så først se, da vi blev opmærksom på, at man kunne læse navnene på dem. Den kunne jeg godt have taget med hjem. Det var virkelig, virkelig flot. Den synes jeg var sjov. Det var en kæmpe oplevelse. Der var sådan en lille bod over i hjørnet, hvor der stod en dame, og man kunne få lov at strikke. Man kunne både strikke i sådan nogle iturevnede linnedklæde og plastikpose. Jeg prøvede at strikke i de der grønne bioposer. Det fik jeg lov. Der var ikke rigtig noget, der var ledet, så jeg fik lov at trævle noget op og prøve at sidde og strikke lidt på det. På pind 6. Ja, det var en spøjs oplevelse. Så det var en stor oplevelse, vi havde derinde. Jeg ville ikke gå ind i alt muligt andet. Vi så mange spændende ting derinde, og noget synes jeg var mere kunst end andet. Noget synes jeg overhovedet ikke var kunst, og kunne slet ikke se, at det skulle være kunst. Men det skal man jo ikke. Det er jo som man ser det. Det var i hvert fald en rigtig god dag, vi havde derinde, og vi fik set garn og strik. Og vi kørte ned til Mosede Havn og spiste på en rigtig lækker frokostrestaurant dernede, og så var vi til sidst inde på Enghave Plads og sidde og drikke varm kakao derhen sidst på eftermiddagen, inden jeg så tog toget hjem. Så det var bare så hyggeligt, og vi har allerede aftalt, at det skal vi gøre igen. Vi ses normalt tit, så er vores mænd med, og det er jo også meget hyggeligt, men det der med at tage ud og opleve noget sammen, altså, og jeg synes også, jeg har ikke forstand på kunst, altså jeg har aldrig været specielt kunstinteresseret, eller har heller ikke sat mig ind i det overhovedet, men jeg kunne da godt mærke, at hjernen, den fik da godt nok noget at arbejde med derude, fordi jeg blev da fanget lidt af at finde ud af, hvad må det der er, og hvorfor har man lavet sådan. Der var også ting, jeg gik direkte forbi og sagde, det gider jeg simpelthen ikke, det er slet ikke noget for mig. Men der er flere ting, der har rumsteret lidt i mit hoved siden, hvor jeg sådan tænkte lidt på, hvad var lige baggrunden for det der, og sådan noget, så det var godt for hjernevindingerne, tror jeg, og det var godt for sjælen. Ja, så det har jeg i hvert fald, det fik jeg tiden til at gå med i går. Og hvad har jeg ellers lavet i ferien? Jeg har været herhjemme alene. Hverken mand eller barn har ferie. De er på arbejde hver dag, så jeg har været her alene. Men i mandags, der lagde jeg dagen ud med at gå en rigtig lang tur med vores hund. Han fyldte 12 år i mandags.
Så det skulle fejres. Vi tog i skoven. Det eneste problem med det er, at vi skulle ud og køre bil, og det hader han. Men han blev læsset, og vi kom afsted, og vi har en rute, vi samtidig går derude, og den tager sådan næsten en time. Og det er bare så hyggeligt. Altså, vi har sådan en dejlig skov her i byen, med masser af gåruter, og ja, det er virkelig en skøn rute, hvor vi går blandt andet forbi der, hvor der er sådan en begravelsesplads ude i skoven, hvor man kan blive begravet nede under nogle af træerne og sådan noget. Men der var ikke ret mange mennesker. Vi mødte et enkelt hold bedsteforældre med 2 børn, og ellers så gik vi bare for os selv derude og nød duften. Altså den der duft, der kom ind i skoven, dufte fyretræerne, og vi så svampe, og han fik snuset til alt, hvad han havde lyst til. Han er jo stadigvæk, selvom han er en ældre herre nu, for det må man jo sige, når en hund er 12 år, så er det jo en seniorhund. Men han er stadigvæk han er still going strong, og nyder sådan en tur der, og fik trampet rundt i vandpytter, og snuset og tisset op ad træer, og ja, så der havde vi en rigtig god formiddag der. Og så var han godt træt og kunne komme hjem og ligge og sove bagefter. Og så fik han et fiskeskin i fødselsdagsgave. Vi kørte ud forbi Maxi Zoo på vejen hjem, og der havde de sørget med fiskeskin, og jeg har jo set, hvordan Charlotte Horslevs hund får sådan lidt hver dag. Og jeg må sige, at det var noget af en mavepuster at se, hvordan min hund tog imod det fiskeskin, fordi det vidste han del med, ikke, hvad han skulle stille op med, og han har overhovedet ikke tykket i det. Det ligger bare inde på hans pude, og jeg tror, han tænker sådan lidt, ja, hvad er det for noget? Jeg ved ikke, lige pludselig tykker han måske det. Så det faldt sgu ikke lige i hans smag. Sådan er det. Og så har jeg strikket og hygget mig. Så har jeg set det kan jeg da lige nævne, når jeg har siddet strikket på mit Amalfi-uldstæppe, så blev jeg helt vildt fanget af en serie på Viaplay. Nu ved jeg godt, det er jo ikke alle, der har adgang til Viaplay, men ikke desto mindre, så vil jeg lige nævne den her. Jeg blev meget optaget af den. Jeg gik bare ind for at se, er der et eller andet spændende, og så stødte jeg på den her serie, den hedder The Fall. Og det er Gillian Anderson, der spiller hovedrollen. Hun spiller en kriminalkommissær, eller et eller andet, en overordnet, som bliver tilkaldt fra London op til Belfast, fordi der er nogle drab på nogle yngre, lidt karrierekvinder, og man kan ikke rigtig finde ud af, hvad der foregår, hvem det er. Og så bliver hun tilkaldt og skal hjælpe med opklaring af det her. Og sideløbende med det, så følger man så den, der er ansvarlig for de her ugerninger, og følger hans liv. Han er almindelig familiefar og så videre. Og det strækker sig altså over 3 sæsoner, før der kommer en afslutning på det. Og jeg mener, der er 6 episoder i hver sæson. Så det er jo et langt forløb, så det bliver skildret meget indgående. Og altså, der er ikke... Selvfølgelig er det klart, når der er en, der dør, så sker der ting og sager. Men altså, det er ikke sådan horror på den måde, men det er da alvorligt nok jo. Den har jeg virkelig hygget, eller nej, det kan man ikke tillade sig at sige. Den har været meget spændende at følge med i. Virkelig spændende. Så den har jeg set. Så har jeg været oppe i dag og få rettet lidt på håret. Og tog en sandwich med hjem, og nu sidder jeg her optager til jer, og så tror jeg, at jeg skal have strikket lidt på min cardigan, og jeg skal have printet det her sådan, klue 3 ud til mit sjalstrik. Og så må vi se, hvad jeg finder på. Måske skal jeg ud og gå en tur med en veninde i morgen. Vi har sådan lidt en halv aftale om det, så det kan godt være, at vi finder på det. Og så på lørdag, der skal jeg passe Bjørn. Hans forældre skal på arbejde, så der skal jeg passe ham hele formiddagen. Så der skal vi hygge os lidt. Og jeg ved, at han er meget glad for at danse for øjeblikket, så det kan godt være, at det er det, vi skal. Jeg har købt en malebog til ham, så jeg tænker, at vi skal prøve at male lidt, eller tegne lidt med nogle farver. Og ja, vi plejer at hygge os meget godt, så sådan er det. Og så inden jeg ser mig om, så er ferien slut, og så kalder arbejdet igen. Og det er også dejligt nok at komme tilbage til hverdagen. Men det har været skønt at have ferie. Jeg har nydt det, og jeg har faktisk også nydt at være herhjemme alene. Jeg har virkelig fået ladet batterierne op, synes jeg, og haft en masse Lola-tid, som der har været behov for. Her til slut, så vil jeg sætte en lille video ind, jeg har taget, fordi at
Der har været nogle spørgsmål omkring, om jeg vil lave en lille rundvisning her på det her værelse, jeg sidder på. Så det har jeg prøvet at filme en lille film om, og det bliver ikke bedre end det. Det er håndholdt kamera, og der kommer også en finger ind foran på et tidspunkt, men jeg har taget den om et par gange, og nu bliver den ikke taget om mere, så nu er det sådan, det er. Så den sætter jeg ind her til sidst, sammen med lidt indtryk fra ferien her. Og så kan I jo se, om I har lyst til at se med på det også. Og så vil jeg da bare sige tusind tak, fordi du har kigget med og fulgt med herinde. Og tak, fordi du kommenterer og liker og måske også abonnerer. Det er jeg alt sammen rigtig glad for. Det er jo med til, at andre også får øje på min lille kanal herinde. Og det er jeg meget taknemmelig for. Så tak for denne gang. Og har du ferie, så fortsat god ferie. Og rigtig god strikkelyst til jer alle sammen derude. Så er der rundtur på mit lille kreaværelse. Og jeg siger med vilje lille, for som du kan se, så er det ikke ret stort. Det er husets mindste rum, men jeg vil næsten tilføje også det hyggeligste, synes jeg. Jeg har jo lovet en lille tur rundt på mit værelse, og I får det, som det ser ud. Der er hverken ryddet op eller noget, men hernede, der plejer ham der at ligge, når jeg sidder herinde og strikker. Så har jeg en seng stående her. Den bliver brugt, som du kan se, til opbevaring af forskellige ting, og samtidig tager jeg også en lille powernap herinde, hvis jeg har brug for det. Lige nu, der ligger der den her lille punkt til tørre, jeg har strikket. Den er blevet færdig med i går. Ligger der lige lidt tilbehør til den. Så ligger der nogle bøger. De her 3, det er fordi, jeg har været ved at kigge på lidt babystrik, jeg skal i gang med. Så er der en dejlig kurv her med en masse ragmegarn i. Så har jeg min Mystery Knit Along fra Steven West. Jeg er færdig her med første klue og skal i gang med klue 2 i dag, når det udkommer i dag. Ja, så har jeg lidt puder og ting og sager her. Og heroppe over, der hænger der en masse strikkeprøver. Dem gemmer jeg, fordi måske skal jeg en anden dag strikke i Rauma Finuld på pind 4, så kan jeg se på det. Der er sokkeblokker og farvekort og ja, lidt andet halløj. Herover er der en opslagstavle, jeg selv har lavet og fået sat op på det her skab. Der gemmer jeg alle mulige dimser og dingenoter, kort og ting og sager fra strikkefirmaer. Henover der hænger der en hylde, hvor mine strikkebøger er på. Og det er, hvad jeg har strikkebøger, foruden dem, der lå nede på sengen. Og så er der lidt billedværk. Så har jeg et lille hjørne herover, hvor der er lidt pynt og hygge. Strømpegarnsrester, mine små gnomes og en broderi, jeg lavede som ganske ung pige. Hernede, det er så der er lidt rod. Der er strikketasker, og der er lidt garn, jeg er ved at strikke af, og så har jeg også gemt banderoler, men jeg ved ikke rigtigt, hvorfor jeg har gemt dem. De var jo måske ud en dag. Så har jeg en vindueskarm selvfølgelig, med et vigtigt budskab her. En flaske, jeg har fået af en kollega, og den var tom, da jeg fik den. Så har jeg lidt opbevaring her af strømpepind og jumperpind. De fleste af dem, der er der, eller faktisk alle sammen, det er nogle, jeg har fået af min mor fra hendes tid fra 80'erne og 90'erne primært, tror jeg. Dem bruger jeg ikke. De står der bare og pynter. Så hænger der lidt strikkede hjerter deroppe. Så er der min garnvende. Og her er så min siddeplads med mit skrivebord. Med
alle mulige ting, der hænger heroppe. Maskemåler og pindemåler og forskellige stopper og målebånd og sakse og omgangstæller. Og her står der også noget klogt. Forskellige strenge giver den bedste samklang. Så er der lidt skriveredskaber, lidt podcasterbøger, jeg bruger. Det her, det er faktisk den, jeg bruger til alle mine noter. Nu slår vi bare på en tilfældig side. Episode 38. Og ja, så ligger der det, jeg er ved at strikke på lige nu. Det er en Perfect Little Cardigan af Pia Trans. Så har jeg min iPad liggende her. Der sidder jeg tit og kigger på podcast eller andet. Herover der gemmer jeg alle enderne, og så ryger jeg ned i en plastikpose, når der ikke kan være mere der. Det er meget dejligt lige at kan smide dem derover. Henover det her, der har jeg et rigtig fint billede, som jeg godt kan lide. Jeg kan godt lide farverne på det. Så hænger der lige heroppe nogle trolde, min mor har lavet. Så har jeg selvfølgelig den der garnrollator, som mange kender. Den kommer vi ikke til lige at gennemgå, men der er pinde og maskevejer og ja, rystnøgler og projektposer, og jeg skal komme efter dig. Og til sidst så har jeg en reol her. Og i de 6 her, der ligger mit garn. Det er hvad jeg har garn, der ligger dernede. Det er sorteret lidt op. Og så har jeg heroppe nogle mapper med opskrifter i. Og henover der har jeg lidt forskellige ting, der betyder noget for mig. Ja. Og både, hvis der er nogen, der er interesseret, så er både reolen og skrivebordet og stolen og den derovre, hylderne og den deroppe, det hele er fra IKEA. Ja, så det var sådan lige en lille hurtig tur af mit strikkeværelse. Og her ligger min bedste strikkemakker, Gordon. Hej Gordon.